Work hard. Ja, vi har været med til en høring omkring flytning af 10. klassen her fra Aarhus-Langskolen. Og har I tænkt over, at man ligesom kunne ødelægge det 10. klasses miljø, der er ved ligesom at sætte den sammen med folkeskolen igen? Der er mange, der starter på 10. klassen, ligesom starter for at komme væk fra folkeskolen og bruge det som en springbræt for at komme videre og se, hvad de egentlig vil. Hvor man nu flytter det tilbage, og det egentlig er som at tage en 9. klasse op igen. Altså, kan det få nogle konsekvenser, og hvordan ser I på det? Det er en kort vej. Jeg har været i kontakt med nogle unge, blandt andet, der har taget den fra forskellige skoler af, og som er fortsat i 10., men som ellers har været udsat for noget mobning. Og det nu, jeg har været lærervikar i både Hvidovre, Rødovre og her i Glostrup, så det, jeg har erfaringer fra skolemiljøer rundt omkring. Og hvor de netop aktivt har gjort noget for, at jamen, elever, der er blevet mobbet, for eksempel, eller har været ude i noget dårligt, op igennem deres skoletid, jamen de bliver simpelthen sendt på 10. klasse et andet sted, netop for at bringe dem væk fra det miljø. Og der er det sådan, at dem, der har gået på Vestervangskolen op igennem, hvis de så ellers har brug for netop 10. klasse til at skabe noget mere sikkerhed omkring, hvad det egentlig er, de vil, og til at finde dem selv, inden de læser videre, så nytter det ikke noget, at de fortsætter på Vestervangskolen i 10. klasse, hvor de så ellers er i nøjagtigt samme miljø igen. Og hvor at det jo så godt nok deres klassekammerater er væk, dem fra tidligere, men dem, der så går i 9. nu her og i 8., jamen de kender dem, og de ved, hvem de er, og de fortsætter formodentlig i den rette af mobning og sætte den i bås på den måde. Så de får ikke den friske start, som de egentlig har behov for. Men man kan sige, at det er jo frit for at vælge en vælgingsmænds 10. klasse. Altså, 10. klassen her i Glostrup er jo heller ikke udelukkende Glostrup-børn eller unge. Altså, man kan jo vælge det 10. klasse tilbud, man vil have frit. Så det er selvfølgelig klart, der er selvfølgelig noget nærhed, der er ret ved det. Hvis man har brug for en rigtig frisk start, så er det altså også bare at komme helt ud af byen, skulle jeg til at sige. Altså, det er jo, hvis vi skal være helt ærlige. Jeg tror på, at den løsning, vi er kommet med at rykke 10. klasse over på Vestvang, er den rigtige. Det er den rigtige i forhold til den økonomi, som er i det. Det er den rigtige i forhold til, at vi godt kan afskærme, i min optik, der hvor vi har valgt at ligge det, der kan vi godt afskærme det, så de ikke går direkte ud og skal være på de små børns legeplads osv. Og jeg tror på, at vi godt kan skabe et miljø som kommer til at fungere rigtig fint. Så man kommer til at gøre en indsats for, at de ligesom stadig bliver isoleret? Ja, altså det kommer til at være, sin egen enhed. Det er der jo ikke nogen tvivl om. Altså, nu var det jo sådan, at jeg blev præsenteret med jeres input fra Glostrup Ungdomsråd her i forhold til 10. klasse, som jeg nåede lige hurtigt at læse igennem også herinde møde. Og det er i hvert fald en checklist over, hvad jeg mener, der i den grad skal til, hvis man skal lave en 10. klasse. Fordi den skal være afskærmet fra resten af skolen. Den skal ikke være på samme måde en del af skolen. Nu bare legepladsen her, men jeg mener, de skal have deres... Til at starte med, skal der nok ikke være et legestativ. Der skal nok nærmere være, som I ønsker her, et sted, hvor man kan spille noget brætspil eller kortspil og sådan nogle ting. Fordi det er altså mere voksne mennesker, end man er ellers i folkeskolen. Så den her vil jeg gerne beholde. Ja, er lige et sidste spørgsmål i forhold til, hvad du sagde. Du har udtrykt dig ret tydeligt om det med, at man egentlig skulle holde 10. klassen adskilt og for sig. Men Pille, du udtrykte dig mere sådan om, at man kunne bare tage en 10. klasse i en anden by, hvis det var, man var utilfreds. Er det sådan, det skal forstås, at man er interesseret i, at folk, der er interesseret i 10. klasse, rykker til Albertslund for eksempel? Nej, altså, men det man kan se, det er, at, nu kan jeg simpelthen ikke udtale, og det irriterer mig grænseløst, men langt største del af dem, der går på 10. klasse i Glostrup, det er jo ikke Glostrup-elever. Det er fra de omkringliggende kommuner. Og det tror jeg er helt naturligt. Altså hvis man tænker på, der er også rigtig mange, der tager 10. klasse som efterskolen. Altså det der med at komme helt væk, kan man sige. Nu er helt væk, Ishøj er godt nok ikke så langt væk, men altså med at komme helt ud af sit miljø og finde en helt anden græsgang. Og det tror jeg er et rigtig vigtigt behov for rigtig mange. Så det, min pointe er virkelig bare, at det er en mulighed, der findes. Det tilbud, vi skal lave, det skal selvfølgelig være sindssygt godt. Vi skal ikke nøjes med et halvdumpet tilbud her i Glostrup. Det er der ingen, der har interesse i. Jeg tror på, at den løsning, vi har fundet nu her, den er rigtig, rigtig god. Og jeg tror også, at den kommer til at fungere rigtig, rigtig godt. Det er jeg altså, slet ikke nervøs for, at vi får et afskærmet godt tilbud. Men der er bare noget synergi i at have det placeret der, som giver mening. Ja.
Og nu har du også det, du sagde før. Med ja, altså skal vi have, eller det får vi jo så nu her, altså 10. klasse på Vestfangskolen, så skal den være afskærmet. Det skal ikke være så meget en del af skolen, som det skal være en del ved siden af. Super. Så slutter vi igen af med et par hurtige spørgsmål. Hvad er der sådan er vigtigst i valgkampen? Første spørgsmål, det er ungehus eller ungdomsklub for folk over 18? Ungdomsklub. Det kommer an på, hvordan de bliver indrettet. Altså, jeg kan se ideen i begge dele, og det kommer an på også, hvad brugerne gerne vil have.